Okay. Det her, det er del 2 af Stairway to Heaven. Og det ser sådan ud. Vi starter med bassen på 6. streng. Og så... Det her lyd, det er med 1. og 4. streng. Så skifter vi til C på 1. og 5. streng samtidig. Og så skifter vi til E-mol på 2. og 6. streng samtidig. Og så kommer der en lyd samtidig, vi spiller på 4. og 6. streng. Og så kommer det igen. Så kommer der A, som vi spiller med en halv baret. Sådan her. Og så lyder det sådan der. Der spiller vi 2. og 5. streng samtidig. Faktisk spiller vi alle 4 strenge samtidig. 2., 3., 4. og 5. Ikke også? Så første akkord er G, D, C og E-mål. Og igen, G, D og A. Det der er vigtigt, når vi skifter hver gang, så følger bassfingeren skifter fra 5. til 6. til 4. streng, afhængig af hvor er bassen på den pågældende akkord. Ikke også? For eksempel D spiller vi altid på 4. streng, åben 4. streng. C spiller vi på 3. bånd på 5. streng. Og G spiller vi på 3. bånd på 6. streng. Og E spiller vi på åben 6. streng. Og A spiller vi på åben 5. streng. Okay? Hver gang. Er det det? Skal jeg nogle andre ting? Ja, hvad så vis lige det der finger. Altså højre. Jeg vil gerne højre hånd. Okay. Højre hånden spiller den altid i den her position, hvor vi har første 4 fingre. På første 4 strenge. Ikke også? Og tommelfinger skifter fra 5. til 6. Sådan set ikke andet. Og når vi spiller D, så erstatter tommelfingeret pegefinger. Kommer på dens plads. Mens de andre, de forbliver på plads hele tiden. Okay? Og så skifter den igen. Kommer første på plads. Igen. Det er kun på D-akkorden, hvor tommelfingeret skifter til 4. streng. Og første finger bliver arbejdsløs. Ikke også? Og det er sådan set det hele om højre hånd. Men kan du ikke spille og så bare lige zoome ind på højre? Nå, det kan jeg sagtens. Okay. Jeg vil se sådan noget.